Det vil jeg meget nødigt se på tv, har bedt en kendt person om at gøre et fravalg. Det var slet ikke nemt. Nu har vi jo snakket ganske længe om det her. Vi har vel ikke snakket så længe, så du ligefrem har glemt samtalens indhold. Nej. Selvfølgelig har du ikke det. Det er godt, du kan huske, hvad vi har snakket om, og jeg synes jo, det er forholdsvis lidt, vi beder dig om. Det er meget, meget lidt, vi beder dig om. Og vi har også fortalt dig, hvordan det er gået med de folk, der har sagt nej tak til vores gode forslag. Mærk på den. Løft på den. Mærk på den selv. Ja. Kan du huske, det var bare et enkelt ønske, du skulle have opfyldt? Et simpelt og enkelt ønske. Skulle vi ikke prøve, om det var muligt? Jo. Hvad var det, du gerne ville se? Meget gerne ville se. En quiz med Brodgaard. Ja. Ja. Andet var det jo ikke. Jo. Så nemt.